navn. I skal lave... Hashtag svampetrip. Gruppe 9. Gruppe 9. Det er en vigtig gruppe. Den bedste faktisk også. Ja, ja. Så er det ikke engang. Vi har et skab, der så kan låse. Så er der fuld i fejmåde. Vi har et skab, der kan låse. Det er awesome. Det er rigtig sådan. Frejdes detalje har været lukket inde i det i flere dage. Han har været tortureret inde i det i ugevis. Og derfor så er det rigtig flot, at han kommer op og tager den her tale. Han har bare siddet der og holdt fede. Ja, ja. Jeg sagde det ikke engang med. Ja. Nå, en god opvarmning. Ja. Perfekt. Nej, det er lige fra nu. Kør så fra. Okay, hvem vil introducere mig? Jeg vil gerne. Nu kommer Frej. Der er også en dag inde i et skab. Frej. Oh my god, tag den lige op. Frej, din steg. Yes, du kom herop med mig. Jeg spiser friske steg. Yeah. Temperaturerne stiger. Isen smelter. Isbjørne og pingviner har ingen steder at bo. Børn og voksne har intet vand. Men hvad gør vi? Intet! Vi gør ikke nok. Vi bliver nødt til at tage os sammen. En gang for alle. Vi kan ikke vente og håbe på, der vil komme noget ny teknologi. Så vi lige inden 2030 kan overholde Paris-aftalen. Vi kan ikke forvente, at verdens regeringer holder deres løfter. Derfor skal vi hver især bidrage til den verden, vi efterlader til vores børn. Tak.